Det her, vi har lige lavet en ny kanal, og Det er mega lækkert. Nu kan vi måske lige vise vores knaller. Jeg har en. Yes. nej, Vi laver lidt review. Olli, du kan starte med bilen. Det er min knaller. Derby Sende fra 2004. Jeg købte den i forgårs. Yes. Mega gammel. Hvad er opsætningen på den, Oliver? 70 kubik, 21 mm karburator, et andet tune-membran eller sådan noget. Og tune-stænding, ja, det ved jeg ikke. Vanvittigt. Så er det Theus. Bare følg med, folk. Hvad er det for en til? Det vil vi gerne høre. Det er en Honda 60. Den er mega lækker. Ja. Den er faktisk lidt. Og jeg har sådan en mega Bornholmer-lygte. Ikke lygte. Så vi kan måske lige høre den starte. Den er... Er du gal? En stor. Yes. Så går vi lige videre til den her stalker, der står her. Ja. Den er hissig. Der er det hele på, at den river på baghjul. Hvad er opsætningen? Vi vil gerne lige høre. Det er jo 150 kubik. 50 kubik. Hele skive. Hele træk. Wait, det står. Jeg har en Figo Hot 50 her. Den, jeg tror det er den der er bedstand også. Ej, den gider næsten aldrig virke rigtigt. Helt rusten as fuck. Kan jeg ikke finde ud af malungen, så min maling skaller af så næsten over det hele. Så dejligt lysblå skjold her. Det er sort på os. Selvfølgelig sort visir, bare fordi jeg vil være sej. Men jeg synes det er ikke mistro, fordi det sorte skjæl er ikke. Stillet skive. Kører cirka 100. Kører egentlig meget fint. Ja, der er ikke så meget andet at sige. Det er min smukke Hot 50. Lovlig. Med pæntørninger. Jeg synes, det lige kommer herover. Så har vi fået kørt næsten 5.000. Den er i køkken for 13.000 kroner. Så hvis det lige kommer herover, så ja, det er meget flot her. Så prøv lige at komme her. Så hvis damerne kommer så, whoops! Ja, det er frækt. Ja, det er fordi, det her det var min gamle baglygte. Lige sådan noget hjemmelavet runk. Jeg har lige købt en ny en, og nu har vi lige lavet den, så... Skal vi lige høre den, eller hvad? Det synes jeg. Det er godt, Karl. Jeg holder den lige her, ikke? Rigtig flot. Skal du starte den? Nogen super. Sådan så den kommer forbi der. Man kunne bare høre det der.